Vi har det fedt. Jeg har det luksus. Yeah! Jeg tror ikke, du kan slippe din navle af. Au, au, au. Den sidder jo ligesom inde i maven, ikke? Kan du gøre den? Hørte du det, jeg grønte? Jeg tror ikke, jeg vil kunne være i sådan en lille bagagerum. For at gå voldeligt. Yes, jeg er gud. Det er det ikke. Læg mærke til, så har du noget godt materiale, så hvis jeg lægger nogle billeder ud af dig, som du ikke kan lide. Hvorfor? Hvad mener du? Altså, hvis jeg lægger nogle billeder ud, så har du en masse på din mobil, som du kan bruge mod mig. Ja, det har jeg. Men jeg har totalt mange fede billeder af dig på min mobil. Nej vel? Jo, det er så sygt. Ups.